Hvordan kan hun egentlig grønte? Der var en af hundene, der grøntede, hvis hun har ris. Ja, det gør de. Det er mine bukser. Hav, Arthur. Hav. Og hvor store bliver hun? Ligesom Irma. Ja, og så er der, I så ikke Amigo derude, gjorde I? Faren? Nej, ham har nemlig sat herud, fordi han tror, han er en Grand Noir. Helt sikkert. Hvor er hun sød, hva'? Hvor er hun? Hvor kommer I egentlig fra? København. Det var en lang tur. Har I taget en ordentlig hyggehavre? Vi bor i Esbjerg. Vi bor i Esbjerg? Ja. Så vi lavede weekend ud af det. Nej, det var da hyggeligt. Det var rigtig dejligt. Ja. Hvad er det? De er fedt. Nu er de jo også begyndt at få valpefoder. Nå, okay. Og så bliver det lidt forkælet, fordi jeg putter tun i også. Ja. Og så købte jeg rent faktisk lidt modermælkserstatning lige at putte i, fordi de to små der. Det forstår jeg godt. For når de store, I må godt tage. Ja, det må du i hvert fald. I må godt tage hende med herude. De skal sidde herude ved bordet. Prøv at holde. Det kan jeg jo ikke lige, når jeg står med kameraet, Thomas. Den er altså ikke særlig køn, sådan en der, Thomas, den er. Den er rigtig mulet. Jeg tror faktisk, der er en, der har større øjne end den her. Jeg synes, jeg så en, der har mega store øjne. Den er helt mulet. Og den prøvede hele tiden at spise mit tøj. Skal vi se den gå? Nej, bare hold hende der lidt. Jeg tror, den er træt. Ja. Jeg skal se, om jeg har det her, hvad det her... Den er varm. Nej. Ja, det var godt, du er dygtig. Ja, du er dygtig. Det ser lidt sjovt ud, når den går. Ja, og det er fordi, hun har spist på at se, hvor rundt hendes mave er, ikke? Så... og halen, den er også begyndt at komme op. Men den forandrer sig også, Thomas. Den bliver ligesom... som dem der, de store af dem, de får nøjagtigt samme farve og krøller. Lille mus. Det er sjovt, hænder de har. Og en spiral. Og det er jo igen, fordi nu når ude i naturen, så når de bliver født, de er jo meget mørkere, når de bliver født. Og det er jo fordi, derude skal de kan skjules for de dyr, der nu kan finde på at tage dem. Jeg tror, den er bange på kameraet. Ja, det var godt, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Kan du røre mig? Hun er også begyndt at... nu bider hun mig i fingeren. Og så gør hun sådan. Du ved, hvis du har en gammel strømpe derhjemme med hul i, så binder en knude på den, så leger hun med den. Hej. Der er masser af strømper, der er hul i. Ja, sådan har vi nemlig også. Det har vi nemlig også. Det har vi nemlig også. Så. Ja, du er en værre russer, er du. Du er en værre russer. Au, se der. Prøv at se, hvad hun gør. Hun prøver også hele tiden at bide mig, både i vingerne og i tøjet. Ja, og så tæerne, det kan de også, de elsker tæer. Ja. Ja. Du er rigtig kommet med, er du? Ja. Men de andre, de banker dig nu. Ja, de gør så. Ja. Nå, Arthur. Sin mors ben. Ja. Der var lige en tår måske.
Ja, og Den er stadig lidt svært ved at gå. ja, hun har. Men det har de andre faktisk også, Thomas, fordi de er sådan så klumpede i det nu. Smuk. Du kan også se det på deres poter, at hun er for tidligt født. Eller for tidligt, det er hun jo ikke, men de er en anden Hvorfor er det egentlig, de hele tiden piver? De er jo fordi, de ikke snakkes med. De er nogle... Arthur, det er ham med det grønne bånd om Thomas der. Han er utrolig selskabspapegøje. Du er ikke i den stykker. Nej, du er ikke i den stykker.